Søren Hermansen, uge 12-19 er afsted her i Vildbjerg. Hvorfor er de det? Jamen for det første, så er det jo noget nyt, at vi har lavet, og det har været en af de her kæmpe ambitioner, jeg har haft lige fra starten af, at vi skal have en fællesskabsfølelse i forhold til VOB. Og det her, jeg har været meget spændt på det her, om det helt sikkert kunne lade sig gøre. Nu er vi her, og det handler om, det er jo, at vi får et kendskab til hinanden. Vi får en uge, hvor at drengene på U19, de lærer U12'erne omvendt. Og at de også lærer at tage ansvar over for hinanden, plus at de får et kendskab til hinanden, så vi engang forhåbentlig får mange af de her spillere på Superliga-holdet, jamen så har de allerede haft et kendskab ved, at de også i en tidlig alder har været ude at rejse sammen. For spillerne er det så primært en tur for at komme i form og få noget spiltræning, eller er det primært det sociale, der er i højmålet? Ja, det er selvfølgelig det handler jo om, at vores spillere de skal træne. Vi har vores fire bøger, og vi har blandt andet vores spillestil og spillerudviklingsbog. Og det er jo logisk, at ved at være her, der er vi tættere på dem. Vi kan snakke med hinanden, trænerne, så vi sikrer, at det vi siger, det er også det, vi gør i forhold til vores spillestil og vores spillerudviklingsplan. Og så lidt om faciliteterne. Hvor er det, vi er? Jamen, vi er jo for mig at se Danmarks smukkeste sted i forhold til at lave en træningslejr. Vi er i Vildbjerg Fritidscenter, som har, jeg kan overhovedet ikke overskue, hvor mange baner de har, men banerne de står snorlige, og det er et dejligt center, og det er nogle mennesker, som ved, hvad der skal til for at lave en træningslejr. Så vi kan ikke være bedre sted på nuværende tidspunkt.